Hej Noah. Hvad er du i gang med? Så skal vi starte med forakslen. Og så her, så lader man lige rulle lidt, for lige at se, hvad rullemodstanden er. Og hvad er det, du laver? Den skal så fat rullemodstanden. Så begynder du at bremse den op til 100, og så holder du den der 5 sekunder. Ja. 1, 2, og de viser så. Ja, det er 5. Og så lige stille, så klokken vil du bare bremse til meget så langt. Så er det rigtig vigtigt at holde hjul lige imens. Den er så, den vi læste ikke, den tager vi lige en gang til. Den tager vi lige en gang til. Der var lige en så blinker de begge to. Som I kan se, så Nora han presser pedalen lige stille ned til nummer 100. Og så prøver han at pipe 100 lidt til muligt. Og så viser den cirka, hvor skæv bremsen er. 9. Og som I kan se her, så kan man se her, hvor mange kilo forakslen, altså hvor mange kilo der kommer ned her. Og det er så forakslen, det er det der vejer mest, når det er, vi bremser op og sådan noget. Og så kan vi ellers se her, hvor mange millisekunder den bremser. Meter i sekundet den bremser. Og så måler vi Dekkanewton. Dekkanewton, det er... Og så kan vi se her, at nu vil Noah til at køre den op på baghjulet. Ellers så tager vi den lige om foran igen her. Og så holder den der. Det var faktisk okay lige det der. Så kan man se, hvor lige det er deroppe. 8%. Og det er det, der står i midten. Det må være 30 skæve, så det er faktisk fint. Og det må være 30 skæve på forhjulet. Så kører vi lige en og gang det samme op på baghjulet. Så kører man op her. Så stopper den lige. Så stopper vi den deroppe. Så kører man lige op her. Filmer du det? Så kører man lige op der. Ja. Så rykker vi baghjulen i. Så kan se lige så pænt der. Bum. Og hvad er rækkefølgen, Roy? Forhjul, foraksel, håndbremsen, bagaksel. Lige præcis. Så lader vi lige blinke lidt. Så kan I lige prøve at se her. Og det er vigtigt ikke at lade den klikke. Du skal hele tiden holde knappen på håndbremsen. Lige præcis. Hold knappen inde på håndbremsen. Til den rammer 100. Og så kan du se skævbremsningen. 1%. Det er så godt. Som I kan se, så kan vi se, at vi skæver den herover. Så er det så fodbremsen, eller hvad hedder det, bagbremsen? Så er det fodbremsen nu. Og imens der man ikke bremser, kan man se modstanden i hvert hjul. Og nu er det fodbremsen. Ej, sats den er lige. Og der kan vi se, at den er på 2. Hvilket er suverænt godt. Suverænt godt. Så vil vi egentlig tage at takke af for i dag. Moin Heine. Moin Heine.